Hej, nu vil jeg vise jer, hvordan I laver jeres første opsætning til Resolog. Øhm, Hvis vi går ind i indstillinger her, så kan man gå ind og uploade sit firmalogo. Så får man det her oppe i hjørnet. Skriv sit navn, CVR-nummer og så videre. Man kan vælge sprog, og hernede, der kan vi så tilføje eventuelt lukkedag og helligdag. Så hvis vi skriver her, at vi har lukket uge 13, så kan vi gå ind på tidslinjen og se uge 13, at den er så mørk. Og så kan jeg se her torsdag, fredag og mandag, der er nogle helligdage, vi kommer i kontakt med. Under afdelinger, der kan vi tilføje for eksempel afdelinger, hvis vi har tømmerafdeling. Så har vi en spjæld og service. Så har vi en murerafdeling. Og så siger vi lige det. Fag, der har vi de her standardfag. Men man kan altid tilføje en ekstra. Maskinfører for eksempel, hvis det er det, man skal bruge. Og så bare tilføje, så har man den. På tidslinjen, der kan man indstille, hvilken farver du vil have på tidslinjen. Her, der kan man vælge en tilfældig farve på farvepaletten. Det ser sådan her ud. Så får hver projekt og hver persons opgave en farve. Og hvis du så sætter Anders Hansen ned på hernede, så bliver den så blå, og så kan du se, at den skifter til blå herinde. Du kan også gå ind og indstille det til projektlederfarve, og så vil projektlederen i det her eksempel, Martin Kaiser, være blå, og Jens Hansen være rød. Så vil du inden under dine personer også kunne se, hvilken projektleder de arbejder under, hvis man bedre kan lide den funktion. Så kan man gruppere på personplanlæggeren efter fag eller efter afdeling. Og vi har ingen afdeling på det her endnu. Så det kan man gå ind og gøre herinde og sige, at han er i tømmerafdelingen, og han er i murafdelingen. Og vi kan se, at han er klikket af som elev. Det kan vi fjerne. Så kan vi se, så står der bare montør. Kasper, han er i tømmerafdelingen. Han er så elev. Trykker vi igen. Så står der tømmerlærling. Nu gider jeg ikke gøre dem alle sammen, men så kan vi gå herover og se, at i murafdelingen, der er Jens Weimann og tømrer Anders Hansen og Kasper Jensen, og de her 4 har ikke fået nogen afdeling. Vi kan også gå ind og gruppere dem efter fag, og så kan vi se her, at anlægsgartner, der er Anders, montør, murer, struktør, tømrer og tømmerlærling. De kommer under i deres fag, hvis man giver dem en elev indstilling. Og her, der fortæller den så bare, om projektnavnet er først eller sidst. Her så vælger vi den foran, og så står det her. Og så selvfølgelig omvendt, hvis man vælger, at det er projektnavn først, så kommer navnet ud at stå først. Visning, dansk, engelsk, tysk, mørkt tema, hvis man gerne vil have det, eller lyst tema. Det var indstillingerne på Resolog.